Mangler du noget? Mangler du noget? Show. Kun for show. Mangler du noget? Mangler du noget? Show. Connected people. Hallo? Vil du snakke med Mikkel Højby fra Sekretariatkonsulent Arto? Hej. Goddag, goddag. Jeg kan se, at vi har blandt andet fået nogle klager omkring flere personer, der siger, at de er blevet chikaneret omkring forskellige kommentarer, og du har smidt i deres gæstbog. Det kender jeg ikke lige noget til. Jo, men altså, jeg kan blandt andet, du har uddelt numre til flere forskellige, som man ikke må over Arto. Nej, det har jeg ikke. Det kan jeg lige indrømme det samme. Det gør jeg ikke. Jamen altså, nu sidder jeg her og kigger lidt på, hvem det er, du har skrevet med. Jeg kan blandt andet se, at du har skrevet med en, der hedder Amalie HH. Ja. Ja, og jeg kan selvfølgelig se også privatbeskeder af nogle af sekretariatkonsulenter. Jeg kan blandt andet se, at du har sendt dit nummer til hende. Ja. Så har du også et nummer til andre jo. Jamen nej. Det er altså, det der måske kommer til at ske nu, det er, at der kommer måske noget bødeforlæg til dig, fordi på 480 kroner per stykke. Hvorfor? Fordi du, jamen det er overtrædet af autoloven, du kan ikke sidde og sende nummer ud til andre. Nå, okay. Så, og du har skrevet med flere, kan jeg se også. Blandt andet Boller dig i Gudrun. En hvad? Hende der Boller dig i Gudrun. Ja. Ja, Det kan godt passe. altså det er alvorlige sager, det vi snakker om her. Det er ikke bare for sjov, jeg ringer til dig nu jo. Nej, det kan jeg godt forstå. Og det der sker nu er, det er, at du er under 18. Ja. Så det vil sige, at vi skal blandt andet også have fat i enten din mor eller far. Ja. Og har du en af dem i nærheden? Min mor ligger ikke sove på en sky. Nå, du er nødt til at vække hende. Jamen, det kan jeg ikke rigtig gøre lige nu. Jamen, du skal vække på en eller anden måde, fordi... Jamen, det skal vi. Ringe tilbage igen i morgen eller sådan noget. Nej, men det er nu, fordi jeg sidder faktisk med dem der er blevet ret så irriteret over det. Og vi skulle meget gerne have fat på en af dine forældre nu, og så har jeg min chef, der sidder ved siden af. Vi er på kontoret lige nu nemlig. Jamen, jeg giver jo ikke, altså, det er jo sådan selv spurgt om det, jeg skriver jo ikke bare. Nej, men altså, selvom hun spørger om det, så er du nødt til at sige til hende, at det kan ikke lade sig gøre. Ja, okay. Men du er nødt til at have fat på en af dine forældre nu, ellers så kommer der faktisk 6 gange 480 kroner i bødeforlæg. Ja. Kan du lige vente 2 sekunder så? Ja, det kan jeg godt. Så vender jeg væk igen. Goddag, det er Mikkel Højby fra Sekretariatkonsulent Arto. Goddag, vi har haft nogle problemer her med din søn de sidste par dage. Ja, med hvad? Jamen, det er blandt andet nogle lidt for frække beskeder, der er blevet skrevet rundt, og numre, der er blevet delt ud, og så videre, og så videre. Nogle beskeder, som han har skrevet, eller Ja, hvad? blandt andet, og vi har jo en lov og regler herinde på Arto om, at man ikke må sende numre og så videre rundt til andre personer. Ja. Det er overtrædet loven herinde på Arto. Ja. Og vi har jo i samarbejde med advokatfirmaet, der har vi love og regler indenfor, at det vil sige, at vi kan give bøder af hver 480 kroner per besked, der overtræder vores lov. Ja. Og der har vi altså rimelig frække beskeder. Vi har 6 af dem lige nu sådan indtil videre, og så nogle, der ligger lige på kanten. Ja. Så Okay. jeg ved ikke rigtig, hvad du har at sige til det. Jamen, det må jeg da have en snak med ham om, hvad det er for nogle beskeder, han har sendt. Ja, altså det er ikke lige noget. Jeg har ikke rigtig lyst til at nævne det for dig her. Det kan jeg næsten ikke engang få mig selv til. Men, Nej, men jeg må altså, spørge ham, hvad det er for noget, han ja, har det er det, men nu skal vi lige have det her på plads, fordi der vil jo falde nogle bøder på 480 kroner per stykke jo. Ja. Og det er så noget, du lige skal snakke med min chef om. Vi sidder på kontoret lige nu jo, så du får ham lige. Ja. Ja. Ja, det er Lars.
Ja, det er Mette. Ja, goddag. Du taler med Søren Spølbøl. Ja. Det handler jo som sagt omkring din søn jo. Ja. Og med de beskeder, men enten så gør vi det, at vi får udsendt en bøde til ham, eller så skal du tage en alvorlig snak med ham jo. Ja. Man ved ikke, hvad du tager af de to muligheder. Jamen altså, hvad har man, altså kan I sige, hvem det er, han har skrevet til, eller hvad? Jamen altså, der er blandt andet en, der hedder Bombi, og der er Amalie HH. Og det er mest Amalie HH, der er klaget over det, ikke? Ja. At han har sendt fræk beskeder til hende og uddelt telefonnummer rundt jo. Ja. Og det er jo så selv en overtrædelse af autoregler, vi har herinde. Ja. Så vi skal jo finde ud af, hvad vi gør jo. Om vi skal have en fin rødkuvert, eller om du lige tager en snak med ham i aften. Ja, det vil jeg da gøre. Det lyder i hvert fald rigtig godt. Fordi det vil jeg da lige finde ud af, hvad det er for noget. Jamen, det er helt i orden jo. Er det noget, du kan gøre med det samme, eller? Ja, det kan jeg, fordi han er hjemme. Er det kun de to der? Der er også nogle flere. Nå, okay. Men det kan han jo så selv fortælle jo. Ja. Det er bare så, jeg ligesom har et eller andet, jeg kan sige også, ikke? Hvad siger du? Ja, det er bare så, jeg også lige har noget, jeg kan sige til ham, men jeg ved, at det er i hvert fald nogen, der har klaget, ikke? Jo, lige præcis. Men bliver der ikke rigtig gjort noget ved det her, så må vi jo tage din søns computer. I værste fald. Ja. Så bliver den simpelthen konfiskeret. Ja. Det er godt, at vi kan komme og hente den her i weekenden, eller så bliver det næste uge. For vi skal have nogle bevismaterialer på, at han har skrevet til dem også jo. Ja. Ja. Men det er sådan, du kan tage en snak med ham nu, eller? Ja, det gør jeg. Men det lyder rigtig godt. Og gå og sige til ham, hvad er det for noget? Ja, nemlig. Ja. Men kan vi ringe tilbage senere, og så høre, hvad der er, I har fundet ud af? Ja, i hvert fald. Jamen, jeg ringer med en 22-tiden i aften, så. Ja, men det er i orden. Det er godt. Ja. Hej. Okay. Ja, det er Annette. Ja, goddag igen. Ja, goddag. Kan jeg ikke lige få dit navn? Det kan du sagtens. Det er Lars Påsbøl. Ja. Jeps. Nå, hvad siger du? Jamen, altså, det var det med spærring af konto, jo. Ja. Hvad var du at forklare om, hvorfor han har gjort det? Ja. Hvad var det? Gjorde han jo. Jamen, det gjorde han jo, fordi at, han blev da vildt chokeret over i ringe, og så sagde han, jamen, det vil jeg da bare ikke mere for. Nej. Men det, at han går ind og spærrer den, det er, at han sletter direkte alt det, han har skrevet. Og så rører jeg også bevismaterialer. Lige præcis. Så jeg har bedt dem om at aktivere den igen. Det kunne vi jo så ikke vide, jo. Altså. Nej. Men det vil sige, at altså, hvis han har jo ikke lyst til at bruge den mere, han vil jo ikke være på det. Okay. Så fordi han er blevet så forskrækket. Det er jo ikke meningen med det her. Nej, men det er altså det er blevet til, fordi han er vildt bange nu og tænker, okay, nu tager jeg sgu da snart, at de kan bruge nettet mere, vel? Nej. Så siger han, det kan jeg godt forstå. Altså, man skal virkelig tænke sig om, når man skriver, man skal gå ind og læse betingelserne for sådan nogle steder, ikke? Lige præcis. Så derfor så sagde han, okay, jamen jeg går bare ind og sletter det, fordi der vil jeg slet ikke være på mere. Nej. Men altså, vi behøver ikke at skal miste ham som bruger derinde, jo. Meningen med det er, at vi har fået nogle klager, og det bliver vi nødt til at gå ned ved, jo. Ja, selvfølgelig. Det er jo klart. Men ved du, om han har været inde og aktiveret den nu, eller hvad? Jamen, han siger et eller andet om, at han har prøvet at være inde og aktivere det, fordi du sagde, at det skulle han. Ja. Han siger, at han har indtastet brugernavn og adgangskode. Ja. Og så har han logget ind, siger han. Okay. Men han ved ikke, om den er aktiveret, når han har gjort sådan. Nej, men jeg er lige nødt til at fortælle dig en ting. Ja. Og det er din telefonjoke, og du er medvirkende i den hvide telefon. Nej. Er det et eller andet radioprogram, eller hvad? Nej, det er det ikke. Det er bare... Det er noget hjemmelavet
telefonfisspiller. Hvad er det, siger du? Det er noget hjemmelavet, jeg har haft gang i. Okay. Men vi er rigtig glade for, at I gad at medvirke i det. Ja, det kan man jo ikke selv vælge, vel? Ja, det er det. Nej. I må have en rigtig god weekend. Ja, men lige måde. Og jeg håber ikke, om det er for skræmt. Nej. Hej. Det gjorde han faktisk. Nej. Jamen, det var ikke godt. Det var ikke meningen med det. Nå, ej, så skal I nok finde på noget andet at bruge i stedet for. Ja, det er du ret i. Ja. Men du har en god weekend. I lige måde. Hej. Hej. Telefonen. Det er kun for sjov.